Jeg hedder Martina Thomsen, og jeg er 17 år gammel, og jeg har lige afsluttet 10. klasse. Jeg hedder Camilla, og jeg er 14 år gammel og går på Vestbjergskole. Jeg hedder Signe, jeg er 14 år gammel og går på Vestbjergskole. Jeg hedder Arne Kvist Petersen, og jeg er pensionist. Jeg bliver 80 år nu her i november. Og jeg har stort set røget det meste af mit liv. Jeg begyndte at ryge for 5,5 år siden, lige da jeg var næsten lige af fyldsrende. Jeg begyndte at ryge for lidt over et år siden. Jeg begyndte at ryge for lidt over 2 år siden. Hvad fik mig til at starte med at ryge? Det startede jo helt tilbage fra, jeg var 12 år. Og hvorfor? Fordi man samles. Det er sådan lidt socialt samvær sammen med de andre. For når de andre ryger, så skulle jeg sandelig da også ryge, fordi ellers var man jo ikke rigtig ind. Og det er jo dumt. Men altså, det kan man først se bagefter. Jeg tror, at folk det er fordi de starter nok med det, fordi de måske synes, det er sejt eller et eller andet. Det kan både være problemer derhjemme, eller pres, eller det kan være en selv, der har lyst til. Ja, det kan være mange ting. Hvorfor jeg tror, de begynder at ryge? Det tror jeg simpelthen. Altså, det kan have noget med, at de er stresset. De mangler et eller andet. Altså, et eller andet stimulans. Det kan være stress. Det kan være, altså, begynder at ryge, altså, som jeg sagde, når man er dreng, eller, så er det fordi, man kommer sammen med nogen, som også ryger. Og så synes man, når de ryger, så skal du da også, fordi ellers er man ikke, så er man ingenting, hvis man ikke ryger. Det, der fik mig til at starte, det var alle dem, jeg ramte rundt sammen med, de røg også. Og så pressede de mig lidt til at gøre det, så blev det bare en vane. Gruppepres. Min søster tvang mig. Hvor meget ryger du som dagen? En pakke. 20 timer. Hvis ikke mere. Det var jo forskelligt. Cirka 10 timer. Tænker du over, hvor meget det skader dit helbred? Nej, ikke når jeg ryger, så tænker jeg ikke over det. Når jeg er færdig med at ryge, så kan jeg godt tænke over det. Jamen, fordi at så langt tænker man slet ikke over, når man ryger. Jeg prøvede, men det er ikke altid, det lykkes. Fordi der er så mange andre, der gør det. Så falder man selv i den. Fordi når man er sammen med andre, så kan man ikke lade være, hvis det tilbyder en. Altså for mit vedkommende er min omgangskreds, mine venner og veninder, de ryger alle sammen. Og min familie ryger alle sammen. Så hver gang jeg er et sted, så er der nogen, der ryger. Så hænger man bare på. Der stoppede der. Og den pakke cigaretter, den var i lommen i 1,5 år. Jeg tænkte, nu giver jeg sgu ikke gå med mere, så lagde jeg den væk, så det var ingen grund til. Der stoppede det og røg ikke i 11 år. Det startede jeg så med at ryge pibe. Og det har jeg faktisk gjort indtil for 2 år siden. Der er ikke nogen, der kan hjælpe dig, som sådan. Det handler om din egen vilje til at stoppe.
min moster, der skal vi ryge udenfor. Og der er min onkel, han ryger tit indenfor. Og de har et barn på 2 år. Så man skal lige tænke over det en gang. Hvis jeg sidder alene og ryger, så kan jeg godt tænke over, hvordan det skete, da jeg startede. Men hvis jeg bare ryger sammen med en ven eller en veninde, så er det ikke det, man tænker på. Jeg bliver lidt sur, hvis jeg kommer til det. Men det ved jeg ikke rigtig, hvad man skal gøre selv. Det er ikke så godt, når man... Du kan dø af. Min mormor for hende, hun har røget i 40 år nu. Og hun har tit, vi sidder og snakker om, at du kan dø af det, og du kan få lungekræft, og du kan få dit blandt andet, men det ændrer ikke, at vi tager cigaret bagefter. Jeg fik bronkitis. Det var, hvad jeg fik. Hvor lægen, nu må jeg sige til lægen, at det kan sgu ikke passe, at jeg skal have fået bronkitis af at ryge, for nu har jeg røget i 25 år. Ja, siger lægen, lige nøjagtigt. For bivirkningerne af at ryge kommer faktisk først efter 25 år. Og den bivirkning, det kan være mange forskellige ting. Det kan være, som sagt, bronkitis, det kan være vand i lungerne. Og det er dem, i dag man siger, at noget, der har kol. Og kol, det er simpelthen lungerne ved at klappe sammen. Har I planer om sådan at stoppe sådan i fremtiden? Ja. Jeg kan se på efterskole, så vil jeg gerne have nok med at ryge. Når nogen så spørger jeg, er du helt stoppet med at ryge, så siger jeg, nej, jeg er på standby. Og så har jeg ligesom garderet mig. Hvis jeg nu skulle falde i og begynde at ryge igen, hvad jeg ikke tror, jeg gør. Men altså, derfor vil jeg ikke sige, at jeg er helt stoppet, når jeg er på standby. Det har altså været et par år godt og vel. Fordi det er slut. Jeg er færdig nu, så jeg skal have nogle penge.